Jeg hedder Thomas, og jeg er service manager hos Panpac Engineering. Og min opgave det er at koordinere service for vores kunder og koordinere, planlægge servicebesøg og sammen med kunden selvfølgelig. Og så skal vi ligesom have fulgt op på måske på det sidste service i forhold til hvad vi skal have med reservedel. Jamen vi har jo faktisk en del internationale kunder, som vi selvfølgelig hjælper med support, og vi hjælper med service, som også bliver planlagt med kunden. Jamen, vi bestræber os på at hjælpe kunden 24/7, og det er jo i vores interesse, at kunden har så let nedetid som muligt.